Gustav. Han halser. Ja da, det er klasse! Nej! Kom nu ind i den, mander. Hvordan, Gustav? I er mange. Der kommer mange. Se nu op. Ej, hullet der. Ja, hvad der kan. Spil ham nu. Ja da! Kom ind! Åh, var det en god finte! Hold kæft, hvor er det godt spillet, det der, sødt! Savlen er startet. Hey, Gustav! Godt dømt, Frank.